Næste skridt i min retoucheringsproces vil være, at jeg gerne vil have udglattet de her større hudflader, der er på ansigtet her. Og for at kunne gøre det non-destruktivt, så vil jeg lige tage alle mine lag her og markere dem ved at holde shift-tasten nede, og så klik på den, der ligger hernede. Og så vil jeg så sørge for, at de bliver konverteret og gøre klar til Smart Filters. Og det kan jeg gøre op i filtermenuen her, så er der simpelthen sådan en Colorate for Smart Filters knap. Den klikker jeg på, og så har jeg så et Smart Objekt her, og på det Smart Objekt kan jeg køre Smart Filters ind. Og der vil jeg så lede efter herinde under Blur eller Slurring, så vil jeg tage fat på den, der hedder Overfladesløring eller Smart Surface Blur. Der var den. Så klikker jeg på den, og så ryger jeg ind i den her fede dialogboks, hvor jeg så kan sætte nogle forskellige parametre for, hvor meget sløring vil jeg egentlig have på mine overflader. Og hele pointen med det her Surface Blur, det er jo, at den holder nallerne væk fra højkontrastområder. Det vil sige, at den holder fingrene væk fra kanterne. Og det er jo der, hele magien starter. Det vil sige, at jeg kun får sløring alle de steder, hvor der er større flader. Og så kan jeg så skrue lidt på parametrene her, og så når jeg er tilfreds, så siger jeg så OK. Og så herovre i lavpaletten kan jeg så se, at jeg har mit Smart Filter her og min Surface Blur. Nu er det sådan, at jeg ikke vil have Surface Blur på hele billedet her. Der er faktisk noget, jeg gerne vil skjule. Og så kan man så se, at, at den her Smart Filter er kommet med en lavmaske. Og den vil jeg udnytte. Så tager jeg lige mit penselværktøj her. Og så tjekker jeg lige, at den står sådan nogenlunde korrekt heroppe. Og så kan jeg så drøne ind og så lige stille mig på det rigtige sted. Og så kan jeg sige, jamen okay, jeg vil faktisk ikke have noget her i håret. Jeg skal jo ikke have glattet hendes hår ud fuldstændig. Det skal jo egentlig have en god tekstur hele vejen igennem. Så der vil jeg lige skjule den her effekt, jeg har fat på. Og så er det så langsomt gå i gang med at så finde ud af, hvilke områder af billedet vil jeg bibeholde, altså med den ultimative skarphed, og hvad for nogle områder skal have den her Smart Blur-effekt. Og det er jo det, jeg bruger min lavmaske til, stille og roligt. Så lige gør penslen lidt mindre ved hjælp af komma-knappen på tastaturet. Og så har vi også lige noget hår her, der skal justeres ned. Sådan. Og så kunne det jo så også være, nu zoomer jeg lige lidt ved hjælp af min navigator herover, at jeg lige vil sørge for, at omkring øjnene skal der helst ikke være for meget overfladesløring, og øjenbrynene her skal helst også være sådan nogenlunde tydelige. Og det kunne også være, at læberne skulle have bibeholdt deres eksisterende tekstur, så det ikke bliver for flade i det. Men når jeg nu ser her på min Surface Blur effekt, så kan det godt være, at det bliver lidt for amerikaner og lidt for plastikagtigt, og det vil jeg gerne ændre lidt i. Så vil jeg ændre på min blandingstilstand for mit Surface Blur, og jeg vil også ændre på opaciteten af den. Og det gør jeg ved at klikke på de to slæder, der ligger herover. Dem dobbeltklikker jeg lige på, og så ryger jeg ind i en redigeringsmenu her. Og der kan jeg så se, at jeg kan styre en blending mode, hvis jeg behøver for det, og jeg kan styre en opacitet for det. Og der kan jeg lige skrue lidt ned for opaciteten her. Jeg sætter den lige til omkring 60%. Og så kan man så se, at jeg så ikke får så meget hook på, som jeg havde før. Jeg tror lige, jeg sætter den lidt til 50% her. Og det er jo så det fede ved det, at jeg kan drosle lidt ned for min effekt. Så siger jeg så OK, og så har jeg fået glattet de større hudflader ud, som jeg gerne vil have det. Det var del 2 på retouche.